Hej, hvad har så video? Hey guys, her skal man faktisk åbne 2 døre. Det er lidt mærkeligt. Men det er fordi, at det er en gammel dør, der er her. Ja. Guys, se. Vi skal vel op? Ja. Se, jeg så kommer ud her. Okay, jeg åbner selv. Ja, guys, sorry for musikken. Det er bare lidt højt. Ja, det ser sådan her ud. Fliserne. Det er den her kæmpe bygning, vi skal se. Ja. Her har vi lige lidt sæder og en lille dam her, eller hvad fanden hedder det. Så flag deroppe. Det er vildt, den han ser ud, guys. Prøv at se, hvor mærkelig han ser ud i hovedet. Prøv at se, hvor grimt det er. Det er faktisk en hund. Det er en hund. Det er en hund. Ja, fra 1940 til 1945, ja, det er krigen. Se, hvor vildt det er så. Guys, der er en lille hund, tror jeg det. Den her, han ligner lidt en konge, der er grim. Okay, guys, skal vi ikke lige tælle, hvor mange trappetrin der er herfra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Okay, der er 28 fra dem dernede, og så op her. Så yep. Der er et rigtig fint vindue, man kan kigge ned her. Okay, nu skal man op her med en masse. Og så der maleri, når jeg siger 1, 2, 3. Så er det lige her. Okay, jeg skal undervise noget. Det her, der er en af de der. Jeg synes også, at han er en søn, han er bare Adam, og så en til det er det, jeg kan sige. Der er en masse skab her, eller hvad det er. Så er der en lille dør, der må man ikke gå ind af. Fint bænk. Der er sådan nogle skulpturer her. Du kan sørge med at se hele alt her. Se taget. Det ved jeg godt. Jeg sørger med at se ham her. En form for marmor. Så er det ham. Så har vi også ham her. Den her. Det må være en plan over hele stedet. Så har vi der også. Så er en anden her. Han hedder Willem Mora. Et eller andet. Det er Geo eller Geo, skriv lige. Så har vi en lille læsesal. Det er nok en masse bøger. Lidt der. Men så bliver her. Og sådan lidt her. Mange jeg kan stille dem så flot på plads, men ja. Så har vi så rigtig fint bord, de her. Sådan lidt. Jeg smører der. Der er nogle stole. Så har vi også lidt gardiner med. Nogle flere bøger. Så har vi noget heroppe. Sådan. Det er for helt lukket af her. Sådan er det der sted. Det er den her video, det er som næste video.